Mad, kaffe og vinelskende socialpædagog trives rigtig godt med håndvægte i hænderne, snakker nok lidt for meget og er alt for sarkastisk. Jeg elsker memes og har virkelig dårlig humor. Og så rummer jeg en rimelig god portion selvironi, men det skal man have, når man skider i en pose på maven, så jeg bliver heller ikke sur, når du kalder mig en møgsæk. Socialpædagogen Natalie på 23 år har en stomi. Det har hun haft i lidt over et år. Jamen, stomistumpen den består jo af, at man har taget noget af, i mit tilfælde, tyndtarmen, og så har man trukket den ud igennem bugen, altså maven. Så der er sådan en stump tarm, der stikker ud af maven. Man klipper selvfølgelig bare alt efter, hvor stor en stomi er, og så piller man den her sådan meget fint af, og så klister man den på maven. En helt almindelig dag bruger man en, og den kan holde hele dagen, fordi den kan tømmes, så det er super nemt. Ligesom alle andre går på toilet, så går jeg også på toilet. Den 20-årige gymnasieelev Oliver har også stomipose. Både han og Natalie har fået stomi som en behandling af den alvorlige tarmsygdom colitis ulcerosa. Altså med colitis ulcerosa, så er det meget, du er bundet til, ikke til en seng nødvendigvis, men til at være tæt på et toilet hele tiden. Man har nærmest kronisk dårlig mave. Det kan være et hvert tidspunkt, at du får akut brug for et toilet, og det er ikke sjovt, fordi når du skal på toilet, så er det nu. Og det er ikke om 5 minutter, og det er heller ikke om 30 sekunder, det er faktisk lige nu. Det er invaliderende, og det giver ikke særlig meget lyst til livet. Stomien er ikke en sygdom. Det er derimod en behandling af en sygdom. Derfor var beslutningen om at få stomi ikke et svært valg. Jeg var træt af den her uvished, og jeg var træt af at være syg. Og så tog jeg beslutningen om at skulle have stomi, og det har ændret det hele til noget bedre. Jeg ved, at jeg har været sådan meget glad og været sådan helt, ja, mor og far og min søster var der, og nu bliver jeg rask, og jeg kan komme ud og se mine venner, jeg kan være mig selv, jeg kan få mit liv igen og være præcis den, jeg var før. Det kom bag på Natalie, da hun fik at vide af lægen, at mange unge takker nej til stomi. Natalie selv valgte at se anderledes på tingene. Altså, der er åbenbart mange af de unge, som hellere vil være syge, end de vil have stomiposen. Jeg forstår ikke, hvorfor man vælger sin sygdom til og vælger sit liv fra. Men jeg tror lidt ligesom, jeg bare lærte at se på mig selv som, okay, jeg har fået en mega sej accessory, den har reddet mit liv, og så skal vi videre derfra. Det sker, at folk kigger på Natalies mega seje accessory, blandt andet i fitnesscentrets omklædningsrum. Altså, jeg har stået i et omklædningsrum i et fitnesscenter, hvor en pige, hun kigger meget underligt på min mave. Men jeg kunne også mærke, at jeg blev en lille smule sådan vred over måden, hun kiggede på. Fordi hellere folk spørger og får svar, end at de bare antager et eller andet, som måske ikke er korrekt. Grunden til samfundets forskrækkelse over for stomiposer har afsæt i en generel tabuisering af det at have afføring. Det mener Karen Munk, som er forsker i udviklingspsykologi. Skam og tabuisering af tarmens funktioner er noget, der kommer langsomt. Fordi vi har lært det langsomt, og lærer det også som små, ikke, at puba, det er ulækkert, ikke, og man skal være renlig, og man bliver foragtet. Og selvfølgelig er afføren lukket ind i en pose. Men alligevel er der de der konnotationer til lugt og smitte og sådan noget der, ikke? Ifølge Oliver og Natalie er stomiposen et tabu, fordi folk ikke ved nok om, hvordan den fungerer. Jamen, jeg tror, at det at have stomi kan være et tabu, fordi at folk ikke ved, hvad det er. De ved ikke, hvad det indebærer. Om nogen tror endda, at stomi er en sygdom, og det er det jo ikke. Det er bare tarmstumpen, der stikker ud, der er en stomi. Når man kommer hen, rapkæftet som jeg er, og så siger, aha, jeg har en stomipose, og sådan og sådan og sådan, så kan folk godt blive sådan lidt, hvad snakker han om, og hvad er det? Og de bliver ikke skræmte, men de er mere uvidende om, hvad det er. Og det er det, jeg tror, der gør, at der måske er sådan et tabu om det der med, jamen, hvordan foregår, hvad er det? Men Oliver trodser gerne folks blikke, og er ikke bange for at vise sin stomipose frem. Vi har lige haft musical, og der er simpelthen en scene i manuskriftet, hvor at jeg skal komme hen og være en bryllupsgave til et par, der skal giftes.
Og der skal jeg så rive trøjen af. Og det havde jeg egentlig ikke noget problem med. Jeg synes, det var monster sjovt, og det var lige en rolle, der passede mig. Og jeg glæder mig egentlig til at se deres reaktion, fordi hvordan reagerede de med at se en stomipose? Og da folk så begyndte at klappe, så tænkte jeg, jamen, det her det var slet ikke, sådan jeg havde forventet, de ville reagere. Jeg havde forventet, de ville mere lave sådan en Det ublufærdige og positive forhold til kroppen tager Oliver i dag med sig til julecafé på Risskov Gymnasium, hvor han skal være julemand. Der er også nogen, der virkelig bare får de helt store briller frem og står og stiger. Og så sidder man og står og tænker, man spørger ind til det, eller er det noget, jeg ligesom kan hjælpe dig med, fordi de er interesserede, men de tør jo ikke at definere, hvad det egentlig er. Hvad siger du? Jeg vil ikke noget, så spørger du så godt ud. Lige måde, mister. Det synes din kæreste også. Ligesom Oliver viser Natalie gerne sin stomipose frem i offentligheden. Det gør hun på Instagram. Jeg har ikke noget mod at lægge op, at jeg har stomi, eller min stomipose fremme, så at sige. Det er jeg sådan set ganske åben omkring, fordi jeg har det sådan lidt, at selvom man har stomi, så kan man jo stadigvæk være flot, og det er også derfor, jeg bibevarer det der med, at jeg stadigvæk træner og gør noget ud af at se flot ud, så at sige. Der er blandt andet et post fra januar, der har jeg været stomist i 4 måneder, og der skriver jeg, redning på mit liv sidder lige der på min mave. Ja, den der B-pose, møgsæk eller bare stomipose. Oliver mener ikke, at vi skal lægge så meget i vores små uperfektheder. Jeg synes sgu, at man skal slappe af med alt det der med, at man skal være så perfekt. Altså, jeg synes jo også, jeg er perfekt. Jeg har lidt for mange kilo på sidebenene, og jeg har en stomipose og sådan noget. Det er fint. Sådan synes jeg ligesom, at det skal være. Stomien skal ikke have lov til at definere, hvem Natalie er. Jeg er ikke anderledes. Altså, jeg er ikke et andet menneske, bare fordi jeg har fået stomi. Jeg er Natalie med stomi. Jeg er ikke Natalie med stomien. Og det er for mig meget vigtigt at huske på, at den definerer ikke mig. At jeg er stadigvæk Natalie, selvom at jeg har stomi.